Og vi var meget nogle af de der stille og rolige numre, som vores er til dansk. Der var vi helt klart begge to imponeret over, at det blev fremført så flot. Fantastisk oplevelse. Jeg synes, de gjorde det fantastisk godt, altså. Mm. Man kunne altså ikke se det, man prøvede forestillingen det her, det vil jeg sige. Det var virkelig bare, de kørte den bare fuldstændig hjem, synes jeg. Fantastisk. Det var sådan lidt rigtig livsbekræftende, og man blev rigtig glad af det.